Så håber jeg på, at det ikke er. Det er sgu godt nok optimistisk der. Så det er ud som om, hun glider ned der. Det går nok. Hvad satan der? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Ja. Yeah. Det er fredag, og jeg glemte igen at sige... Tillykke med fødselsdagen. Nej, det var ikke det, jeg glemte at sige. Jeg glemte at sige god weekend i går. Ups. Men jeg havde fokus på nogle andre ting i går. Jeg er et menneske. Jeg kan godt blive indebrændt. Jeg kan godt blive ked. Jeg kan godt blive skuffet. Jeg kan godt blive irriteret. Jeg kan godt blive trist. Jeg kan godt blive glad. Jeg kan godt blive sur. Jeg tror, det var en af de følelser, jeg havde gang i går. For jeg følte svigt. Og hvorfor gjorde jeg det? Det gjorde jeg, fordi der er ikke særlig mange visninger på dem. Og det undrer mig bare. Så jeg har svært ved at finde ud af, hvad I vil have og hvad I ikke vil have. Så I fik en rigtig kedelig en i fredags. I dag. Jeg lavede i går. Og den var mega hurtig. Og det tænker jeg faktisk også, jeg vil gøre med fredag i dag. Men jeg kan godt se, at lyset, det er vist ved at være et must. For der er ved at være mørkt udenfor, og der er toget i dag. Der er toget for alvor i dag. Nu skal vi dele lige ud og køre. Der er pensionister, der skal køres. Der er børn, der skal køres. Der er unge mennesker, der skal køre. Dem har jeg jo snakket om. Børn og pensionister. Det er pensionistdag i dag. Ja, nemlig. Ja. Det kan man godt glemme en gang imellem, at der lige er pensionistdag her og der. Sådan alle vegne. Så velkommen til. Lad os komme afsted. Udover stepperen. Det er alt for tidligt at køre. Ja. Yeah. Jeg har 3 børn på turen i dag, fordi jeg har to, der er taget på camping sammen med skolen. De kommer så hjem i dag, men jeg synes bare, det er træls. Hvorfor synes jeg, det er træls? Jamen, det er fordi, den ene... Nej, det er ikke træls, fordi de begge to gerne vil informere mig. Men lagt ansvaret over på en af sønnerne, og det er ikke fordi, det er samme husstand eller noget som helst. Pointen er bare, at den ene, han havde mere travlt om at fortælle om katte, end han havde om at fortælle om, at han skulle på lejrskole og havde en lille taske med. Det var ikke så heldigt. Så han vil hellere snakke om katten, end han vil til at fortælle mig. Jeg skal ikke med hjem i dag, Brian, så du skal ikke holde og vente på mig. Nå, okay, tak for det. Den anden kunne være den frem eller tilbage de næste par dage, så er han fri fredag. Eller han skulle i hvert fald heller ikke med fredag. Så jeg går ud fra, at forældrene henter ham om fredagen. Det er i hvert fald det, jeg kom frem til. Ellers så står han i mine papirer, at han skal med hjem, og så må vi tage den derfra. Og hvis han er oppe på skolen, så tager vi en endnu mere med derfra, så sådan er det. Men nu er det pensionister. Min buff. Opført sig ordentligt. Jeg har fundet morgenmad, jeg har fundet drik. Kender I det med at have en drøm? Kender I det med at have en drøm? Jeg drømte om, at jeg jagtede byen rundt efter cigaretter. Jeg drømte, at jeg trak penge ud af lommen, men jeg tabte dem, fordi at selvom det var mine, så kunne jeg ikke samle dem op. Jeg drømte, at der var nytårsaften hos Vante Brink, og min far var der, og der var nogle andre, og vi havde flyttekasser med alle sammen, hvor vores tøj var i, fordi det skulle holdes nytårsaften, og det var nærmest inden for samme tid. Og det er lidt synd for Svante, fordi Svante Brink er... Han dyrker ikke juleaften. Så det er lidt sødt. Jeg kan huske, der var noget med en tromme. Hvorfor giver ting ikke mening, når du skal fortælle dem? Men inde i dit hoved, dengang du lå og drømte det, der gav det fin mening. Ja, jeg ved det sgu heller ikke. Jeg synes, det er mærkeligt. Vi ses senere. Eberfyrsten ringede til mig og spurgte, om jeg ikke lige kunne tage 2 ekstra børn med i dag. Så det har jeg gjort. Jeg har haft nogle afmeldinger. En afmelding, to afmeldinger. En afmelding på hjemturen. Så har jeg så dem, der er på lejrskole. Der tror jeg nok ikke, jeg skal hente den ene, men jeg er ikke sikker. Det vil tiden vise, når jeg holder deroppe og spørger efter dem. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister. Det bliver mega drømmerne at være noget. De er ikke til at finde ud af. Jeg har fået trykket en ny tur, og jeg har sat mine pensionister af, og der er ikke kommet noget til mig. Og det er jeg så egentlig okay med. Jeg er på vej hjem af. Hvordan er det egentlig gået med brændstof? 9,2. 44 km til. Jeg har bare rullet helt vildt, mand. Morgenturen i morges, der stod den på 10,2. Det der med at spare brændstof, det går ikke særlig godt lige i den her periode her. Men det synes jeg også, jeg har sagt et par gange efterhånden. Kender I det der med, at man ikke får anerkendelse for noget, når man går og gør noget godt? Så føler man ikke rigtigt. Hvis man ikke bliver anerkendt i det, så føler man måske heller ikke rigtigt, at det er nødvendigt at blive ved med det. Men så snart man laver noget lort eller noget ballade, så skal man nok få hørt for det. Det er sådan, jeg har lidt omkring det brændstof her. Hvis du sparer på det, så hører du ingenting. Du får ingen ros for det. Du får ikke klap på skulderen. Du får ikke noget som helst. Men så snart du misbruger det, så får du eddermame at vide nu. Det er fandme ufæ. Det er ufæ. Jeg er på vej hjem. Jeg vil hjem og redigere, så vil hjem og have noget at spise. Og de sidste par fredage har jeg vist lavet, ballade. Fordi der er lige været forbi bageren. Ja, det er ikke. Det er bare... Det er rart. Det er faktisk lidt lækkert.
Nu plejer jeg normalt ikke at gå i bageren, men det har jeg faktisk gjort på det sidste. Og jeg synes faktisk, der kan godt lige slå smut forbi igen en dag. Kunne han altså godt? Kunne man godt? Kunne godt lige smut. Ja, det må vi lige se på. Jeg har i hvert fald noget betænkelig tid nu til det, så den vil jeg bruge på det. Forhåbentlig, højst sandsynligt, kryds fingre for, at det er når de der pensionister, de skal hjem igen. Jeg har fået noget at spise, jeg har fået redigeret, jeg har fået luftet min hund, og jeg er nu på vej over for at pille mig selv i næsen. Nej, jeg er på vej over for at hente pensionister. De skal jo hjem igen, efter vi har kørt dem derover. Så 9-0-9. Det var på 9-0. Nu er den på 9-1. Nå, sådan er det jo. Jeg kører over og henter mine pensionister, og så ses vi, når de er sat af. Jeg har godt nok kigget i skemaet for at se, om der skulle være noget. Det er der ikke, og Überfyrsten har ikke låst den endnu, så jeg går ikke ud fra. Men på nuværende tidspunkt, så ligger der ikke noget til mig. Og Überfyrsten, han har ikke skrevet omkring skolebørnene over i Arden. Det gjorde han nemlig sidste fredag. Der spurgte han godt nok ind til, kan du ikke lige tage de der skolebørn over i Arden? Så sagde jeg, jo, det kunne jeg godt. Og der var jeg alligevel bare på vej hjem. Så oven pensionister. Hjem til mig selv, for så have en halv time derhjemme, og så over til skolen, over til Skørping Skole. Vi ses senere. Jeg har trykket en ny tur, efter jeg har kørt min pensionist, og jeg har fået en kør til hjemzonen. Så jeg kører hjem. Det plejer bare ikke at ske, der plejer altid at ligge noget efterfølger, men det gør det altså ikke det der gang. Hvilket jeg synes er yderst mystisk, så jeg har lige godt en halv time hjem, og så kan jeg lige nå at sidde en halv time, og så skal jeg afsted igen. Jeg kan faktisk næsten ikke engang nå at sidde en halv time. Det er helt fjollet. Det er helt fjollet. Hold op, hvad er det for en apparat, det der? Det var en ordentlig bøj, det der. Hvad er en ordentlig bøj, du har den der? Hvad er en ordentlig bøj? Han har en ordentlig bøj. Jamen, det er en ordentlig bøj, bøj. Yep. Det var sgu da ham fra TV'et, mand. I sin Range Rover. Vi tror lige næste gang. Next best. Så spørgsmålet om Überfyrsten, når der ikke er til mig lige om lidt, og siger så kan jeg så ikke køre hjem. Så tager man derfra. Vi ses senere. Der kan man jo så tillade sig at sige, at det var egentlig ikke fornuftigt gjort, eller fornuftigt valgt af mig at køre hjem, for bare at køre hjem. For det blev, hvad? Alt i alt, så tror jeg nåede at tømme ryggen, jeg nåede at få en drikkevare, så nåede jeg lige at tømme det ene SD-kort og min mikrofon. Ja. Så er jeg ude af døren igen. Klokken den er 14.31, det vil sige, at jeg er en lille smule bagefter. Det går sgu nok, du gør, det går sgu nok. Jeg kører til Skørping, henter mine Skørping-børn, og så er der weekend efterfølgende, når jeg læser dem af. Du starter lige med at hente Skørping-børnene først. Det er fredag, og jeg er faktisk på vej hjem til weekend og har sat de to børn af, jeg havde alt i alt, fordi der er nogen, der har hentet deres egen børn, og så er der noget med noget. Der var nogen på lejerskole, og så hentede de åbenbart deres egen børn. Who knew? Hvem vidste, at de ville kunne finde på at gøre sådan noget? Ja, det er jo delen nemlig ikke til at forstå, jo. Så jeg er på vej hjem over, og vil hjem og redigere, hjem og holde weekend, hjem og have noget at spise, hjem og slappe af og klappe Kirsten lidt på hovedet. Og så vil jeg ønske dig en smadret god mandag. Jeg håber, du har haft en god weekend. Men det er ikke svært på de andre gange, jeg spurgte om det, så det kan egentlig ikke betale sig. Så jeg håber, jeg har haft en lorte weekend. Ja, lige præcis. Så håber jeg lidt, at det kan hjælpe på det. Røghuller. Røghuller. Må du få en næshøvels? Jamen, jeg synes det ikke, det er fair et eller andet sted. I siger I gerne. Nej, det har jeg aldrig sagt. Det har jeg aldrig sagt. I har aldrig sagt, at I vil kommunikeres med. Men der er alligevel nogen, der har valgt at skrive ned i min kommentarboks. Jeg har spurgt pænt, om I vil skrive ned i kommentarboksen. Det er så valgt at lade være med. Det er fair nok. Det skal jeg nok lade være med. Jeg skal nok lade være med at opfordre til sådan nogle dumheder. Det er jo det kunne jo bare ende ud i bekendtskaber, eller venskaber, eller kommunikation, eller travlhed, eller ja, så skal passe på, hvad man gør her i DK. Man kunne komme til skat. Motherfucker, bips! Nå, jeg er hjemme. Jeg vil ønske jer en god weekend. Nå nej, det er mig, der får god weekend. Så gider jeg ikke engang ønske jer det. God weekend, Brian. Tak skal du have. Det er simpelthen bare så dejligt. Så ses vi på streamen på søndag. Og hvis ikke, så lad være. Hvis du bare skal være sur og tvær, så lad være. Ja, så jeg skal heller ikke bruge for din støtte. Det er en lille sutterfuck. Det er en lille sutterfuck. Det var det for i dag. Du får ikke mere for den 25. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.